bare hoppe i. Hvad vil du have? Det er basketspring. Basketgulvstævner. Ja, okay. Er det LD, vi snakker om, eller er det M, eller hvad snakker vi om? Start nummer 20, start nummer 21, Caroline Døngaard, og start nummer 22, Anna Victoria Vejsby. Jeg tror så bare ikke, hun kunne ride. Hun skal have sådan en hold og Lokkerborg. Ligesom Bender eller et eller andet. I tiden 42,9. Den var fint. Den var bare halvt. Så jeg kunne slet ikke få den frem på de afstand. På dressurbanen har vi sagt tak til Pernille Carlsen og Dalgaard Fyrby og siger velkommen til Charlotte Dinesen og Skovlys Singen. De der billeder har taget, den har de også sendt til en dyrlæge i Danmark. Vi har en foreløbig top 5, som skal holde klar til præmierejse. Som nummer 1, Mette Maj Arnold. Som nummer 2, Merete Jensen. Som nummer 3, Mille Biskov. Som nummer 4, Ditte Andersen. Og som nummer 5, der skal holde sig klar til præmierejse. Det er vigtigt, at der er nogle mennesker omkring, der også en halv sted, der er alt. Så siger du ikke sådan en bil. Han kan jo ikke noget nu. Altså han kan være der. Han kan ikke hjælpe med. Og vi får lige til en farve med, at han skal have noget Så skal vi se start nummer 21, Caroline Bundgaard og Christer V. Værsgo Red. Start nummer 22, Anna Victoria Vejsby, og start nummer 23, Anna Martin skal holde sig klar. Jeg tror også, hun bruger en masse tanker på at